Når du skal låne penge til en bil, skal du undersøge markedet grundigt. For der er altså tusindvis kroner at spare. Et billån kan enten tages i banken, i et realkreditinstitut eller hos bilforhandleren. Og det kan være en god idé. De finansieringsselskaber, som bilforhandleren de samarbejder med, de har nogle rigtig, rigtig lave renter. Og de har faktisk også nogle forholdsvis lave omkostninger. Så der er altså et rigtig godt tilbud øh, ude hos bilforhandleren. Men for at få det bedste tilbud, bør man alligevel presse prisen på andre parametre. Altså der, hvor man kan presse prisen, det er så på bilforhandlerens øh, stiftelsesprovision. Fordi bilforhandleren, han er jo faktisk øh, finansieringsselskabets øh, bankrådgiver, og han skal have en løn for det arbejde, han laver. Det kan variere rigtig meget, og det er til forhandling, og det skal du være klar over som forbruger. Her er et eksempel på en, en finansieringsaftale til 15 sider. Så det kan faktisk være svært at overskue. Hvad det egentlig er, man skal under på. Det du så skal finde, jamen det er så selve finansieringsaftalen. Og det er typisk det dokument, der er længst. Og vi kan også finde bilforhandlerens løn, stiftelsesprovisionen, som i det her tilfælde er 5.000 kroner. 5.000 kroner er en relativ lav stiftelsesprovision, men den kan stadig forhandles ned. Jeg ser jo mange finansieringsaftaler. Nogle gange ser jeg finansieringsaftaler, hvor man betaler 10.000 eller mere i stiftelsesprovisionen. Det er altså mange penge. I det tilfælde vi så, jamen, der var vi jo nede på 5.000 kroner, hvilket sådan set er okay. Men tit kan man forhandle helt ned til 2.000 kroner. Låner du pengene i banken, skal du kigge på renten? Hvis du går ned i banken, øh, jamen, så er det renten, der tager forhandling i stedet for øh, det. er den ikke ude hos bilhandleren, der er den fast, der er, der er det stiftelsesprovisionen, du skal kigge på. I banken jamen, der, der har du typisk en højere rente, som du skal forhandle om. Den kan fx være 5, 6, 7, 8 procent. Og der skal du så finde det lege, du skal ned i. Som låntager bør du dog hæfte dig ved tre bogstaver. For OP, årlig omkostning i procent, det samler både omkostninger ved renten og de etableringsomkostninger og de løbende gebyrer, der kunne være ved lånet. Så det er simpelthen kiloprisen på, på, på billånet. Der, hvor du kan bruge OP til at sammenligne billånen, Jamen det er selvfølgelig der, hvor øh, lånebeløbet er det samme, og låneperioden er den samme. Det er der, det kan anvendes. Som tommelfingerregel kan man sige, at det billigste lån afhænger af, hvilken bil du vil købe. Hvis du er i marked for en rigtig dyr bil, så er det jo renten, der er ret afgørende. Og så vil bilforhandleren typisk øh, have det bedste tilbud. Hvis vi derimod taler om billige biler, jamen så fylder etableringsomkostningerne rigtig meget. Og så kan banken sagtens øh, have det bedste tilbud. Derfor får du det billigste billån ved at forberede dig. Det bedste billån får du, simpelthen, hvis du gør dit hjemmearbejde, finder ud af, hvad det koster at låne penge for dig, så er du er klar til en forhandling. På den måde er der altså masser af penge at spare.